Og mange siger også det her med, at teknologien går så hurtigt, og vi kan ikke følge med og alle de her ting. Men hvis vi kigger på alle de her produkter, kontaktlinser, motorcyklen, lyset, bilen, kasseapparatet, maskingeværet, støvsugeren, lidt anden form end i dag, men alle de her produkter blev udviklet fra 1880 til 1900. I dag har vi jo alle de samme produkter, man har bare brugt teknologien til at gøre dem federe og til at gøre det nemmere. Men det er de samme produkter, der er ikke udviklet en masse nye produkter i de sidste 50 eller 100 år. Så jeg mener, at langt størstedelen af det her succes på digitale medier handler om at gøre det, som I altid har gjort, men bruge teknologien til at gøre det nemmere at være og blive kunde i jeres butik. Det er udgangspunktet på alle mulige parametre. Det er det, jeg skal tale om i dag. Disruption har alle hørt. Det er noget, vi virkelig elsker i min branche. Hvis jeg bare lige skal bryde den ned, så kan man sige, der sidder en branche herovre, der har været der i 100 år. De gør det, de altid har gjort. Ind fra højre eller venstre kommer der en spiller, der aldrig har været i den branche, men forstår sig på de krav og den adfærd, som brugerne de har i dag. Et af de bedste eksempler, som også har brugt 1000 gange, Netflix Blockbuster. Men det, der er interessant, det er, at Netflix laver præcis det samme som Blockbuster. De udnytter bare teknologien til at gøre det nemmere, og for den sags skyld også billigere. Men de laver det samme. Et andet eksempel, advokater. Hvis man skulle have et testamente, da min mor og far skulle have det, så skulle de gå op hos en advokat og sige, jeg har godt et testamente. Nå, fint, når jeg kigger på det, så gik de hjem igen. Så ringede advokaten, og nu er jeg klar, så gik de op igen. Så sad de der, så de brugte meget tid, og så betalte de 15-20.000 kroner for det. Emma, som var jurastuderende, tænkte, okay, men kan man ikke gøre det lidt anderledes? Så hun lavede familietestamente.dk. Helt det samme som det, min mor og far gik op hos advokaten. Jeg kommer igennem et forløb, hvor de spørger mig om nogle ting. Der er en advokat, der ligesom siger, grund til, at vi spørger om det her, det er sådan og sådan. Det er jo bare en digitalisering af advokaten. Så det er nemmere, og det er langt billigere. Har jeg foreslået det her for et advokatfirma for 2-3 år siden, så er det der, nej, for satan, vi skal ikke sælge det til den der pris. De tænker ikke over at sige, det er den vej, det går, og så kan vi nå hele Danmark eller hele verden. Men så på et tidspunkt, så kommer de jo dertil, hvor de sidder som de her fugleår på den her gren, og tænker, fuck, hvad sker der? Og så er de nødt til at købe det for rigtig mange millioner, i stedet for, at de havde gjort det, som de altid har gjort, men bruger teknologien til at gøre det nemmere at være og blive kunde. Giver det mening? Og for alt det til Sydkystens Hundeskole, det er det samme, hvis man er hund og går til træning, jamen så er det mandag og torsdag kl. 13 og kl. 15, og hvis det ikke passer ind i kalenderen, så er det bare ærgerligt. Henrik, han har altid lavet hundetræning for Dog Whisper. Han fandt ud af, okay, hvis jeg nu digitaliserer mig selv, så har han, du kan få online hundetræning, eller du kan få den fysiske del, eller du kan få den der, så kan du tage det her bagefter. Så lige pludselig, så kan han arbejde 24 timer i døgnet i hele Danmark, i hele Norden. Der går ikke lang tid, så er jeg sikker på, så er det der væk, så har han kun det her. Men herover laver han jo præcis det samme, som han altid har gjort her. Han bruger bare teknologien til at gøre det nemmere.